Vi har været i gang med en lille øvelse, som man kan lave med det her slægtskabstræ for de 99 arter, som skal hjælpe til at illustrere, hvad det vil sige det her med at have en fælles forfar og placere de her forfædre på tidslinjen. Til den her øvelse der har vi bedt eleverne om at vælge 12 arter for gruppen. Og den her gruppe har så valgt de her 12 arter. Vi har en strandskade, et marsvin, revling, almindelig stinksvamp, rådyr, rød fluesvamp, dobbeltbåndet svigerflue, mælkebøtte, rensdyrlarv, blæretang, korsæderkop og stilge egetræet. Almindelig hedder den også. Har de sat snore i. Og snorene de repræsenterer jo tidslinjen for den enkelte art, for det er alle sammen nulevende arter. Og hvis vi følger snoren tilbage, så går de alle sammen tilbage til det første liv, så snorene har samme længde. Men nu skal vi have sat snorene sammen for de arter, der har en fælles forfar, der er tættest på tidslinjen. Så eleverne skal altså i gang med at kigge det her slægtskabstræ igennem og finde deres arter herude i siden. Nu har eleverne været i gang med at lægge deres arter ud, så de ligger oven på navnet til arten. De har fundet den herude, så de har lagt den oven på navnet. Så nu ligger alle arterne altså oven på det sted på det store stamtræ, hvor deres navn står. Så er det næste skridt at gå i gang med at finde nogen, der parvis ikke har så langt tilbage på tidsaksen, før de får en fælles forfar. Og blandt de 12 eleverne har valgt ud her, der kan vi se, at der er sådan tre par, der mødes forholdsvis hurtigt. Man kan jo starte med at se, hvad ligger tæt på hinanden. For eksempel så ligger mælkebøtte her rimelig tæt på rensdyrlarv. Men så vi kigger, mælkebøtte, den er der. Og rensdyrlarv, den er der. Så kan vi jo godt se, at hvis vi skal have de to til at smelte sammen, så kan vi gå tilbage og tilbage og tilbage og tilbage og tilbage. Vi skal meget langt tilbage, før de smelter sammen. Så selvom de ligger ved siden af hinanden her, så er der meget langt tilbage til en fælles forfar. Men hvis vi kigger på rød fluesvamp og almindelig stinksvamp, der, rød fluesvamp og almindelig stinksvamp, så er det her tilbage, lige ved overgangen mellem den lille og den lyserøde. Det vil sige, at det er lidt over 200 millioner år siden. Det er faktisk ikke så langt i den her forbindelse. Hvis vi kigger videre op, så har vi rådyr og marsvin, de her to. Der skal vi faktisk meget kort tilbage. Det er mindre end, det er omkring 60 millioner år, vi skal tilbage, før de har en fælles forfar. Så det er faktisk de første, der mødes, de her. Når eleverne så har fundet et par, der mødes i en fælles forfar, så har vi lavet nogle ringe her af piberenser. Det kunne også være perler med store huller, hvad som helst, der kan bruges til at samle tråde i. Og nu skal vi så parvis have samlet dem i de fælles forfædre, dem vi kan sætte sammen to og to. Så nu har vores elever fundet tre par, der havde en fælles forfar inden for ikke så lang tid. Der var almindelig stinksvamp og rød fluesvamp, der skulle vi her tilbage til. Der var mælkebøtte og revling. Der skulle vi her tilbage til. Og der var rådyr og marsvin. Der skulle vi her tilbage til. Så de tre er blevet samlet. Vi ser, at eleverne har sat perlen på rigtig tæt på dem, for der skulle man ikke ret langt tilbage. Lidt længere tilbage på de her to, og endnu lidt længere tilbage på de her to. Nu skal vi så se for hver af de her par, vi har lavet, hvor langt skal vi tilbage, før de møder en anden af de 12 udvalgte arter. Så nu har eleverne føjet en art mere til hver af de første par, de havde lavet. Så man skal ikke så meget længere tilbage fra mælkebøtte og revling, før de også finder sammen i en fælles forfar med stilge. Det var her. Så de tre er blevet sat sammen. For fluesvampen og stinksvampens vedkommende, der skulle man noget længere tilbage i tiden, så smeltede de også sammen med hiderensdyrlarv. Nu må se.
fluesvamp og stinksvamp. De var her, og så skal vi her tilbage, før de også har med hederensdyr lav. For rådyr og marsvinens vedkommende, når vi gik lidt tilbage fra dem, så havde de faktisk en fælles forfar med fuglene. Og der fandt de sammen med strandskaden til en fælles forfar der. Vi havde også en korsæderkop og en svigerflue, og nu har eleverne også fået sat dem sammen i et par, for de mødes jo her tilbage i den her fælles forfar. Vi har en art, der stadigvæk ikke er sat sammen med nogen, og det er blæretangen her. For når man kigger tilbage på dens linje, så går der bare meget lang tid, helt tilbage til start, før den fusionerer med de andre, så det kan ikke nytte noget at begynde at sætte den sammen. De grupper, vi har her, de finder sammen med hinanden, før de finder sammen med blæretang. Men nu bliver opgaven altså at se, hvilken af de fire grupperinger, vi har lavet her, den her plantegruppe, den her svampegruppe, den her dyregruppe fra virveldyrene og den her dyregruppe fra leddyrene. Hvilke af dem bliver de næste, der finder sammen? Og det skal eleverne så prøve at følge tråden tilbage, og så finder de jo, at den næste, der finder sammen, er leddyrene og virveldyrene, der møder sin fælles forfar her. Så nu har eleverne fået sat leddyrene og virveldyrene sammen i en fælles forfar her tilbage. Og så har de faktisk fået samlet alle de arter, de havde fra dyreriget. Nu skal vi så se, hvis vi følger den her fælles stamform for dyreriget endnu længere tilbage på tidslinjen. Hvem er så den næste, de møder? Og her har vi jo faktisk den, der går ned til svampene. Så den næste, det bliver så sat dyreriget sammen med svamperiget. Så nu har dyr- og svamperiget fået en fælles forfar, og vi kan se, at går vi endnu længere tilbage på tidslinjen, så rammer den et punkt, hvor de har en fælles forfar med alle planterne. Så nu er det på tide, at planterne bliver sat sammen med dyr og svampe lidt længere tilbage på tidslinjen. Sådan, nu er dyr, plante og svamperiget. Nu har de fundet sammen i en fælles forfar, og så mangler vi faktisk bare at få sat den sidste tidslinje på, og det er den, der fører ud til blæretang. Og her har vi så det endelige produkt med de 12 arter, som eleverne havde udvalgt blandt de 99, som så hver har fået deres tidslinjer tilbage til det første liv, forenet i fælles forfædre. Og vi kan se, hvordan nogle forgreninger er af nyere dato. Nogle er meget gamle, men alle de arter, eleverne har valgt ud her, er selvfølgelig nutidige. De ligger for enden af træet alle sammen. Og når vi følger tilbage, så kan vi se, hvordan de nærmest beslægtede fusionerer i fælles stamfædre først. Og når vi går langt nok tilbage, så er der en fælles stamform til alt det liv, vi har på jorden i dag. Der er nogle gode faglige pointer i det her. For eksempel, at der ikke er et hierarki mellem dem her, de er alle sammen nutidige. Og man kan også se, at hver gang vi har en fælles stamfar og sådan en forgrening på træet, så er det i grunden ligegyldigt, om man vender det sådan her, eller man vender det sådan her. Der er ikke nogen arter, der har mere ret til at være længere til højre end andre. Den akse, der er i det, er udelukkende en tidsakse. Og hver gang vi har en pigebrand, så har vi altså en fælles forfar. Man kunne bygge videre på det her ved at prøve at sige, kan I forestille jer, hvordan en fælles forfar til de her to ville se ud? Hvilke træk har den haft? Og så får man også den her øvelse i at læse den model, som slægtskabstræet er, som kræver noget træning at arbejde med.